Halløjsa, mit navn er André, og i dag skal vi i gang med et rigtig spændende bryggerprojekt. Og hvis du synes, at det, jeg kommer til at snakke om lige om lidt, er bare en lille bitte smule spændende, så synes jeg, at du skal komme i gang med det og bryg det sammen med de her videoudkommer, fordi så får vi det sådan lavet. Og så vil jeg love dig, at du ender med noget, som du får brugt, og vil love dig, at det bliver spændende. Og det er muligvis noget, som du ikke har prøvet før, men så bliver det måske en ting, som du kommer til at have derhjemme, ikke? Det, vi skal lave i dag, det er noget, som er inspireret af en fransk vintype, kunne man godt kalde det. Det hedder Verju. Og det udtaler jeg måske ikke helt præcis, som en ægte fransk mand ville udtale. Men ver betyder grøn, og jus, det betyder sådan juice eller saft. Grøn saft. Og det, som det rent faktisk er, det er en vin, der er brygget på umodne vindruer. Okay? Så de vindruer, man høster tidlig på sæsonen, de vindruer, der ikke bliver til noget, kan man så brygge til en vin. Og det lyder ikke som en vin, der er særlig rar at drikke, men det er heller ikke meningen, man skal drikke den. Det er meningen, man skal bruge den til madlavningen. Så der, hvor man vil bruge en eddike, enten den dyre eller den billige, der kunne man måske også bruge det her i stedet for. Det er i hvert fald sådan, den ligesom indgår i køkkenet i Frankrig. For lang tid siden, i Europa, der har sådan noget som for eksempel citroner været en sindssyg luksusvarer. Og derfor så har man tilført syre til maden af andre måder. Nu bor jeg jo selv i Helsingør, og der er sådan mange historier med, hvordan at man kunne gå ned på kajen og købe en citron til 5.000 kroner om at regne til dagens penge. Og det lyder jo fuldstændig sindssygt, men sådan har det jo været alle steder i Europa. Så man fik de der eksotiske varer ind og sådan noget. Man kunne også gå ned og lege en ananas for en dag, hvis man skulle imponere sine venner. Men sådan har det også været i Frankrig med de der var der blev importeret, før at man kunne få en citron til 2 kroner. Og så har man så tilført syre til maden på en anden måde. Det vi skal lave i dag, altså det bryg vi sætter i gang i dag, det er ikke den originale opskrift eller sådan noget. Det er ikke grøn eller umoden vindruejuice, fordi det har vi ikke her. Jeg tænkte, vi skal lave sådan en nordisk version af det. Så kunne vi kalde det sådan Nordic Sky eller sådan noget, eller Nordsky eller sådan noget. Det ved jeg ikke, hvad den skal hedde. Jeg finder et eller andet godt navn til det. Det er det, jeg tænker, vi skulle gøre. Og så synes jeg, vi skulle basere den på æblemost. Og så havde jeg sådan en idé om, allerførst da jeg tænkte den ind, så skal vi tilsætte noget citron og forskellige ting, men så er det jo lige pludselig ikke Nordic mere, vel? Så jeg tænker, vi holder den sådan simpelt. Men det skal ikke siges, at man kunne sagtens i den her opskrift putte en citron eller lime eller en anden form for smagsskønhed i. Det kunne sagtens være noget. Så skal man lige være med på, at så får man også en rigtig meget bitterhed med, som også kan være lækkert. Man skal bare være med på det. Så nu er det sådan hovedsageligt en æblemos. Og det tænker jeg, at vi kommer i gang med nu. Så jeg får lidt tømt den her, og så kommer vi videre med at tilsætte noget æblemos. For så sætter vi den i gang, så tjekker vi den, og så ser vi, hvad der sker. Okay? Tak fordi du gider at se med, og tak fordi, at du gider at brygge sammen med mig. Og hvis du ikke er subscribet til min kanal, Så subscribe, så får du updatesne på videoen, og de andre videoer, jeg laver, det hjælper faktisk kanalen ret meget med at blive set hos flere og flere mennesker. Okay? Inden vi kommer helt i gang med det her, så skal jeg lige huske at sige, at de ting, jeg gør i de her video, den her videoserie her, der springer rammerne for lidt de ting, jeg normalt vil gøre, når jeg sådan brygger. Så nogle af de regler, vi ligesom har, det her, det skal du gøre, det her skal du ikke gøre, dem springer vi her. Og derfor, hvis du søger info om brygning af klassisk æblecider, så er det ikke i de her videoer, du finder det. Her der gør vi alle de ting, man ikke må, når det kommer til, altså forstået på den måde, at vi får vinen oxideret, vi gør alle mulige andre ting og sager, som man aldrig vil gøre, når man brygger cider normalt. Ikke? Så det er meget vigtigt at vide, og det er også det, der er lidt sjovt. Normalt så vil jeg jo sige, at hvis man skulle i gang med at brygge noget, så skulle du vælge en gær, som, hvad kan man sige, komplementerer, eller ved derover der, hvor du gerne vil hen, ikke? Så skal du lave noget med rødbær, noget med noget dybde, noget med noget fylde vind, noget portvin, noget rødvinskær, skal du have klassisk cider, vælg en klassisk cidergær, osv. I det projekt her er det lige meget. Så derfor så vil jeg åbne min lille gærbeholder her, og så vil jeg finde et halvt brev med noget vingær. I det tilfælde her, så er det en 71B-1122. Men det er lige meget, hvis du ikke har noget gær, så åbner du dit køleskab, og så tager du en lille ært af noget bagær, du har derinde, eller sådan noget. I det tilfælde her, der er det lige meget. Vi skal fermentere, det skal blive surt, det er ikke noget, vi skal drikke, det er noget, der skal i maden osv. Så igen,
Vi springer rammerne, og vi springer de regler, vi normalt har med brygningen. Okay? Så brug det, du lige har ved hånden, og lad være med at stresse over det. Mens jeg står og får futtet det her på her, så sidder du hjemme og kigger, og så siger du, jamen, altså en æblemos, der skal blive sur, og måske lidt oxideret og sådan noget, altså, er det ikke bare æblesejder, Øden? Det kunne man måske godt argumentere mod. Altså, i hvert fald så har det her mange ligheder med æblesejderedken. Men hvor at vi i æblesejderedken, der har vi jo en færdig æblesejder, som vi via en koloni af eddikesyrebakterier i form af en eddikemor har lavet alkoholen i æblesejderen om til eddikesyre, og derved syrnet den, konserveret den lidt ekstra på den måde, og derfor så omdannet den til et eddikeprodukt. Her er vi ude i, at vi laver et syrligt, altså ikke bare en tør æblevin, men en decideret syrlig æblevin. Og selvom den kan få nogle toner af eddike i sig, så er det ikke decideret æblecider eddike. Og derfor så er de to vine, eller de to produkter, de er alligevel forskellige fra hinanden, selvom produktionen egentlig virker meget ens. Hvad hedder det? Bonusinfo. Forskellen på æblecideredike og æbleedike, det er, at æblecideredike er det, som jeg lige forklarede, altså en æblecider, fermenteret æblemost, som via eddikesyrebakterier er lavet om til en eddike, så er æbleedike, det er eddike, typisk en billig en, der er smagt til med æblemost, typisk for koncentrat, og det er derfor, at æbleedike er et meget billigere produkt end æblecideredike, selvom de funktionsmæssigt er meget ens, så er der en hvad kan man sige, kvalitet og smag til forskel. Og så fordi det har været igennem en længere proces, så er det klart, at man kan tage det for. Inden vi får hældt alt mosten op på ballonen her, så det er jo en god idé, at man lige måske lige, bare for sjov skyld, lige får målt OGV'en for at se, hvor er vi henne der. Det er ikke så vigtigt, det her produkt her. Man kan sige, det vigtigste for alkoholprocenten i det her projekt her, det er holdbarheden. Fermentering i sig selv gør, det giver os noget holdbarhed, men alkoholprocenten gør også. Men det behøver altså ikke at være 12. Alkoholprocenten er jo aldrig vigtig i det, vi drikker, hvis du spørger mig. Men i, og her der er vi altså kun nede i noget, at det skal danne en god bund for noget holdbarhed. Men bare for info kan man sige, at den her ligger på omkring de 50, 1050, og sådan noget almindelig most, man køber, og den most, man får fra haven, altså der er lavet søde æbler, altså den der egner sig rigtig godt til sådan, hvad kan man sige, mormadsbordet, vil ligge der omkring. Og det giver os en alkoholprocent på de der sådan 5-6,5. 5%, 6, 5,5, noget af den stil. Altså i det spænd ligger vi, når vi har sådan noget helt almindeligt, uden tilsat sukker eller noget som helst. Og det er rigeligt. Så er der ikke andet for, end at putte en lille gummidut på her, og et gærrør, der selvfølgelig være noget væske her i. Det ved I godt på forhånd, og så får den her sat i gang med at gære. Jeg sætter den her lun, så den starter hurtigt. Så følger vi processen fra, at vi har fået noget most på her, til vi kommer til en færdig flaske, og den kommer over at stå ved siden af vores komfur, så den er klar til noget malørning. Indtil videre her har vi jo gjort det store ved den. Den her vil blive oxideret, og derfor så vil den også blive, mere syrlig. Det bliver ikke oxideret lige nu her, men det kommer i det senere video, bare roligt. Men lige nu, der skal vi sørge for, at gæringen starter, så vi sætter en gærlås på, så vi ved, hvornår det ligesom indtræffer. Okay? Vi er stadig lige nede på noget begyndeniveau her, så vi starter sådan her. Håber du vil følge videoerne. Håber du vil i gang med det her. Jeg synes faktisk, at du skal, når du er nede og handle ind i dag, så få købt noget æblemos, hvis du ikke lige har noget æblemos ved hånden. Og så få det her fyldt på din lille glasballon her. Har du en større ballon, nu den er på 4,5 liter. Har du en på 10? Har du en bryggespand på 10 eller noget andet? Så brug den, så vil jeg bare hælde lidt mere i, så laver du bare en lidt større portion, så vil du måske købe 6 flere eller sådan noget. Men lad være med at lave 200.000 liter af det, fordi at tænk lidt ind i, hvor meget eddike du egentlig normalt bruger, og så er det forholdsvis hurtigt at lave, så der er ingen grund til at lave flere 100.000 liter. Det er sådan set bare det. Vi ses i morgen, hvor vi lige ser til den, for at se, hvor langt den er kommet, konstatere om gæringen er gået i gang osv. Nu var det jo en gammel gær, jeg brugte, så det kan være, at gæren ikke virker. Så skal vi tilsætte noget andet gær. Det finder vi ud af. Brug det gær, du har, også hvis den har været åben længe. Okay? Vi ses.